Kalkulationsopgave i VE. Opgave 1. Beregn de variable enhedsomkostninger VE for et stykke fitness. Og indkøbsprisen i amerikanske dollars, den lyder på 8.200, som står her. Og så er der så, for at få indkøbsprisen i danske kroner, der er sagt 820, som er prisen vi lige så her, gange med 520, fordi det er kursen på amerikanske dollars, og så divideret med 100 for at få det danske. Og det giver 42.640 kroner. Og fragten til Danmark, det lyder på 2.000 kroner. Og 12, det er 15% af fakturaprisen, så der har jeg sagt 0,15 gange med 42.640. Og speditionsomkostninger, den er 1.500. Og så kostprisen, det er det hele lagt sammen her. Og de variable omkostninger, det er det samme som kostprisen. Og så for at få de variable enhedsomkostninger for et stykke, der har jeg sagt de variable omkostninger divideret med afsætning eller antallet, som er på 500 styk. Og det har jeg så fået til 105,0,7 kroner. Og i opgave 1,2 beregn de variable enhedsomkostninger for VE for et stykke fitness, hvis EU og Japan indgår en aftale om, at tolden bortfalder. Der er så sagt, der er gjort det samme her, hvor jeg bare har minuset. Du må lige undskylde, at der lige kommer nogle pauser, men det er fordi jeg hoster lidt, så jeg stopper den bare lige, når jeg skal til at hoste. Men jeg starter lige forfra her. Det jeg har gjort i opgaven her i 1,2, det er jeg har sagt det samme, bare med, jeg har bare minuset tolden fra, som er på 396. Det er bare minus fra kostprisen her, og det har jeg så fået til 46.140. Og så har jeg egentlig bare gjort det samme, hvor jeg har taget de her variable omkostninger her, og så har jeg divideret med 500, som jeg også kan se heroppe. Og det har jeg så fået til 92,28 kroner. Opgave 2. I forbindelse med udskiftning af en printplade i en Siemens vaskemaskine indeholder en gennemsnit kalkulation følgende. Og det er opgave 2,1. Opstille en kalkulation, som viser de variable enhedsomkostninger i forbindelse med udskiftning af en printplade på en Siemens vaskemaskine. Og der har jeg sagt, kostprisen for en printplade, det er 820, som vi ser heroppe. Og så omkostninger per kørt kilometer, der har jeg sagt, at der er gennemsnitlig afstand til kunden, det er 14 km, og omkostningerne per kørt kilometer, det er 2,5, så har jeg bare ganget 14 med 2,5, og det giver 35 kroner. Og diverse materialer, den er på 60 kroner. Og arbejdslønnen, der står der, at hans timeløn til håndværker, det er 200 kroner, og han bruger 30 minutter på at komme ud til kunden, og så bruger han 45 minutter til udskiftning, og det er i alt 75 minutter. Og de 60 minutter, det er lige med 200 kroner, fordi hans timeløn er på 200 kroner. Og så de resterende 15 minutter, det er så lige med 25%. Så har jeg bare sagt 25 gange med 200 divideret med 100, og det giver 50. Og så 200 plus 50, det giver 250. Så arbejdslønnen, det er på 250. Og så for at få de variable enhedsomkostninger, der har jeg plusset alle dem her sammen. Og det giver 1.165 kroner. Og i 2,2, der står der, beregn virksomhedens dækningsbidrag, hvis regningen til kunden udgør 1.600 kroner. Og det er salgspris minus de variable enhedsomkostninger. Og der ser vi salgsprisen på de 1.600 kroner, og så de variable enhedsomkostninger heroverfra, som er på 1.165 kroner. Så har jeg minuset dem, og det giver 435 kroner. Jeg havde lige glemt at sige heroppe i opgave 1, at fragt i Danmark, den har jeg ikke talt med, fordi der står, der påløber ikke variable salgsomkostninger, som er salgsprovision og salgsfragt. Og eftersom jeg tænker, at når de fragter det i Danmark, og de sælger det, de er jo en grossist, og så vil det jo være salgsfragt, eftersom de fragter det videre i Danmark. Så derfor har jeg ikke taget de 1.200 kroner med. Opgave 3.
Beregn afskrivninger og værdien primo og ultimo under følgende forudsætninger. Anskaffelsessum 820.000, levetid 5 år, skrapværdi 40.000. Der afskrives efter en lineær afskrivningsmetode. Så det jeg har gjort, det er, at værdi primo, det er sådan startværdien, det man har. Og der får vi at vide, det er 820.000, og den årlige afskrivning, når det er den lineære afskrivningsmetode, det er så anskaffelsessummen, altså kostpris, minus skrapværdien, og så divideret med levetiden. Og det er så for 5 år, så her har vi så anskaffelsessummen minus skrapværdi, og så divideret med levetiden. Og det regner sammen, det giver 156.000. Og så for værdi ultimo, det er altså slutværdien, når året om, hvad den er cirka værd der. Der siger man så bare værdi primo med den årlige afskrivning, og minus de to med hinanden, og det giver så 664.000. Og det er egentlig bare det samme, man gør hele vejen ned. I den årlige afskrivning her, fordi det er en lineær afskrivningsmetode, der kan man bare skrive 156.000 med alle. Og så giver det til sidst skrapværdi på 40.000. I opgave 3.2, der skal man gøre det samme, men i stedet for en lineær afskrivningsmetode, så skal man gøre det med en afskrivningsprocent på 25. Ja, og når man skal gøre det med en afskrivningsprocent, for at finde ud af den årlige afskrivning der, så siger man værdi primo gange med procenten, og så dividerer med 100, og der giver det så 205.000. Og igen for at få værdi ultimo, så siger man værdi primo minus den årlige afskrivning. Og så har man værdien for det første år. Værdi ultimo, det er slutværdien på et år, og så på starten af andet år, så er det jo selvfølgelig startværdien, og så gør man bare det samme igen. Siger startværdien af andet år gange med de 25%, og så divideret med 100 for at få den årlige afskrivning det år, og så minus man værdi primo med den årlige afskrivning, og så får man værdi ultimo. Og det fortsætter man bare hele vejen ned igennem. Og i 3,3, der skal man egentlig bare gøre det samme som oppe i 3,2, men i stedet for at gange det med 25, så ganger man det bare med 17. For at få det samme resultat. Eller for at få det rigtige resultat. Og her kan man se, at der er ikke rigtig meget at sige om det, men det er bare det samme igen, altså det er bare med 17 i stedet for. Ja. Opgave 4. Virksomheden Møllers Møbelimport importerer lænestol fra Tyskland. Møller har konstateret følgende sammenhænge mellem vareforbruget og antal indkøbede lænestole. Og beregn ved at forklare omkostningsforløbet. Og her ser vi afsætning og de variable omkostninger og de variable enhedsomkostninger. Og for de variable enhedsomkostninger, der er sagt afsætningen divideret med de variable omkostninger. Så det vil sige 500 divideret med 500.000, hvilket giver 1000. Og det har jeg så gjort ned her, og man kan så se, at normalt så vil man så tænke, fordi at afsætninger og de variable omkostninger, de følger hinanden. Men når det er større mængder, og det er virksomheder, så er der de mulige årsager, at de kan få kvantum rabatter for eksempel. Så jo flere de køber, altså jo mere rabat får de. For eksempel, når de køber 500, så får de ikke nogen rabat, men hvis de køber 1000, så får de i 20.000 i rabat, som man kan se. Og så har jeg så regnet det ned, hele vejen ud her nedad. Ja, og så har jeg lavet diagrammer af dem her, og man kan se, at de er degressive, hvilket betyder, at de får de kvantumrabatter der, og det gør, at afsætningen, eller ja, det gør, at det falder, altså det er degressivt, som man også kan se, så
de sparer nogle penge, og det er jo alt. Ja, og det var det.